Se da den nye julemand, mon han har kleiner med. Han vinker til os fra sit rensdødsband, mens han flyver afsted. Jesus bliver født på anden sal i magasin du Nord. Han griner, når du trykker på en fodpedal, siger goddag til sin mor. Telegrafregimentet ønsker alle udsendte en rigtig glædelig jul og et fantastisk nytår. Familien er samlet fra nær og fjern. Synet er pyntet med vand. Og udenfor lyser den lille stjerne en smuk julenat. Hej piger og drenge. Kan I passe godt på jer selv? Glædelig jul.